Gud i himlen. Fuck, hvor konge. Det lykkedes. Ja, det lykkedes. Vi har været ude at dykke nu. Sådan et klassisk sommerdyk, hvor man bliver nødt til at lufte ud i dragt, og hvor det i virkeligheden er for varmt, der er handsker på. Ja. Så det var... Men meget rart, når der er så mange fjæsinger. Ja, ja, men altså, mere netop med at bokse med elastikker, så er det meget rart, at man har noget på, så hvis man får et rap over nalleren der. Men det var ikke for temperaturens skyld. Nej, jeg har også 5 mm her og 7 her, og så gamle, hullede neoprensokker. Ja, det hjalp faktisk lidt. Det hjalp lidt, men det var for bare. Kom lidt vand til fødderne. Jeg skulle have brugt 3 mm, men det var, jeg elsker de her sommerdykker. Man kan bare ligge og brænde lygten af. Altså, du er bare... Jeg ved ikke, hvor lang tid vi har dykket, men i teorien kunne vi godt have blevet ved længere tid. Men der var noget torden, som... Du var sådan, det er fint, det er langt væk. Og jeg var sådan, hvor langt væk? Hvor langt væk er det egentlig? Ja. Så vi var sådan lidt... Spændt, ikke? Vi kan jo også sige, at vi er oppe på Sjællands Odde, ikke? Jo, det tror jeg ikke. Det er sådan et meget klassisk sted heroppe på Odden, ikke? Sydsiden af Odden. Ja. Og der turen var ud over Ordrup Næst, tror jeg det var. Så det var lidt langt væk. Ja. Men strømmen, den trækker sig i den retning, jo. Så. Det var dejligt med lidt strømdyk også. Okay. Ja. Og kunne ligge og drive med strømmen og kigge lidt og arbejde lidt den anden vej også. Og det må man sige, det var varmt. Ja, det var fucking varmt. Det var for varmt. Ja. Men det var jo sindssygt det der med, at altså, lige da vi gik i, lige da, vi, du havde, der kom, da jeg kom hen til dig, hvor jeg sagde, fuck, jeg har set to ørder, som var store, så store, at synes jeg i hvert fald, at det der, når øjnene bliver små, så ved man, det er et stort hoved. De får ligesom sådan... De vokser ligesom, og øjet beholder ligesom en eller anden størrelse, nogenlunde. Vokser lidt også. Der sker et eller andet, jeg kan ikke beskrive det, der sker et eller andet med hovedet på dem, når de bliver rigtig store. Sådan, det kan også være, fordi jeg ikke er gammel. Ja, gammel hovedet er ved at vokse ind over øjnene. Hår ud af næsen og hår ud af ørerne. Jeg synes, der sker et eller andet. Det kan også være, det bare fordi det er længe siden, jeg har været i vandet. De så store ud i hvert fald. Ja. Og jeg var op at køre, og jeg var sådan, snaren var sådan næsten henne. Og så sådan, så laver de den der, hvor de lige drejer og så. Og så, ja, der var altså nogle af dem, de var på finderne i dag. Ja. Nu må man sige, der var også, det var få minutter inden det dykkede, der kom jeg også ud til en stor en. Det lå så på noget sandbund, den skulle ikke have mig i nærheden, men den svømmede ikke væk. Nej. Den piskede bare rundt sådan og så på kryds og tværs, og så var den væk, ikke? Ja. Det bedste er, hvis man sådan kan liste efter. Ja, der var ikke noget at liste den der. Okay. Det var fuld knald på. Så finder den bare, det er bare godt det der. Så hurtigt er jeg ikke. Sådan noget derp mode. Ja. Hvad hedder det? Den jeg fangede, den store, som jeg fangede, den havde et lille sår ved kæben eller sådan noget. Men den fulgte jeg i lang tid. Og den lavede også lidt det der, men så sådan også den langsomme, hvor den sådan listede lidt afsted. Og jeg var og så også det der med at strømmen trak en ud af. Så jeg boksede lidt med krampe i læggene, så det var sådan noget med at følge med rundt efter den der, uden at få meget krampe, og så ikke komme for langt ud, så det var sådan, det var lidt en balance. Men der er en sjov ting, det der med, ligesom, altså der er mange paralleller, altså meget, meget af det er jo en til en harpunjagt, ikke? Spørgsmålet er bare, hvordan man får den med hjem. Ja. Men det der med, at den der balance mellem at gå til fisken på en måde, så man ikke daller rundt om den for længe, så den bliver irriteret og smutter, og heller ikke kommer for hårdt til den, så den bliver, trykket væk. Ja. Det synes jeg er sjovt. Den der, jeg har ikke fundet balancen endnu, men det er ret ligesom det der med, når man stikker en skruppe med et håndspyd, ikke? Ja. Og den der med, når man trækker den tilbage, så svømmer de, men hvis du svømmer direkte ned og prikker den, så bliver det altså der for det meste, ikke? Jo, ja. Det trick, du gav mig. Jeg spurgte, hvad er det? Nu har jeg set de store fisk, og jeg kan ikke få dem. Og så sagde du, prøv at fortælle. Ja, du lyser lidt væk fra dem, enten lyser bagfra, altså sådan, så du ikke laver en hård silhuet på selve lassoen. Ja. Så du bløder den lidt op i så der ikke har sådan stor en kant på. Ja, altså du sagde det der til mig, som jeg forstod det. Lasso her, lygte her, og så lyse og fisk her. Så lys så langt væk,
at du, man lige selv kan ane, hvor, ja, hvor snaren er. Ja. Og så, men man skal også lige kunne ane det, fordi hvis, ja, ikke du helt ved, hvor den er, så er det også sådan, for du har enden, men du har også lykken, så du skal også, men, så, men det er ligesom om, der er et eller andet sweet spot der. Ja. Og det kommer an på, hvor opskræmte de er. Ja, ja. Fordi nogle gange, så, det jo, altså, så kan du godt lyse direkte på fiskene. Ja, ja. Men det synes jeg er sjældent. Meget sjældent. Så er det ved det her, ikke? Så synes jeg, så er det det der med ligesom at, ja, at fornemme, hvor lykken er, og så trække en langsom hen på fisken, og så stille og roligt køre lyset hen for så at komme så tæt på fisken med selve klodsen der. Ja. Som muligt, sådan så er den befanget med det samme, ikke? Ja. Men den holder godt fast. Ja. Altså, jeg tog en, den lukkede simpelthen om snuden på fisken. Er det rigtigt? Du, ja, fik ikke den ikke bag om gælderne, eller hvad? Nej, jeg tror, at det kan godt være, at det var fordi, at jeg ligesom holdt snaren for højt. Altså, den var fint inde i lykken, men så kan det være, at den har ligget skråt ind under den, ikke? Så den, ja, ligesom blev, ja, trukket tilbage frem på fisken, inden den har lukket sammen om. Ja. Altså, den der fisk, den... Den fik du? Den svømmede ingen steder. Nej. Den tager altså fast. Den der fisk, jeg fanger, den kom ind bagved her. Smak. Og den kæmpede rimelig meget. Og den er jo... Hvor meget tror du, den vejer, Søren? Den vejer 3 kilo. Ej, det er måske også højt sat. 2,5. 2,5 måske. Ja, 2 måske. Ej, ikke 2. Den vejer mere end det. Okay. Ingen lavere. Okay. Men det var fedt, at jeg bare sådan knald snare på, og så slap jeg faktisk snaren. Og lå fisken ligesom sådan møf, altså lå den ligesom møf så lidt ind og sidde ordentligt fast. Ja. Lidt ligesom når man skyder en fisk, og så lader den rase af. Men Og ellers, du har taget den perfekt, ikke? Fordi at hvis man tager den for langt nede her, ja, så smadrer du fuldstændig kød, og du kan ikke lave nogle flotte filéer ud af det. Nå, okay, fordi det klemmer simpelthen filéerne i smadret. Du hakker dem jo i stykker, når du så står og ordner fisken, så får du, her der har du et pænt stykke, for du har den helt heroppe, ikke? Så du, ja, har ikke særlig meget spild her. Nej, det er rigtigt. Og det var meget heldigt. Det var meget heldigt. Så det er jo helt perfekt sat. Så det var fandme fedt. Ja. Jeg elsker sådan nogle her sommerdyk her. Dejligt. Og masser af liv, udover de ødder, vi fik. Ja. Jeg fik et par tunger også. Ja. En 3 stykker. Og der var flere. Der var fjæsinger og stor tangnål og masser af kutlinger og ålkvarv. Masser af ål også. Ja, jeg så også ål, ja. Ja, det var sgu fedt. Ja. Når vandet er så varmt, som det er i dag, så kan jeg ikke få mig selv helt ind på det lave med at lade mærke til det. Og derinde I fik mange af jeres fisk, ikke? Ja. Jeg er derude på de der 2-2,5 meter, tror jeg. Ja. Man havde også meget godt udsyn derude. Lidt i strømmen, ikke? Og der var det helt klart, det der med, at vi diskuterede inden dykket, hvor stor forskel der er på at svømme imod kontra med strømmen, ikke? Og det var i dag, når der var så meget strøm, som der var det helt tydeligt, at der var en forskel. Ja. Fordi sidste gang vi var ude, der synes jeg ikke, der var det sådan, fik man cirka lige så mange chancer mod strømmen som med strømmen. Ja. I dag var det jo noget helt andet. For det første så oksede man jo rundt, ja, ja, i modstrøm, og larmede og prustede og, ja, var kluntet, ikke? Men hvor, når man så drev med strømmen lige så stille og roligt, og fiskene stillede sig også mod strømmen. De pegede alle sammen den samme retning, ikke? Så var, ja, det i virkeligheden bare at, ja, og at lægge lykken ned, og så svømme den rigtige retning, ikke? Ja. Eller bare. Det var bare for dem, som ikke flyttede sig, ikke? Ja. Og med ringridning. Ja, præcis. Ja, det er det faktisk. Ja. Hvordan virker din nye lasso? Jamen, det var super fint. Super fint. Var det en af de første ture med den, eller hvad? Første med den nye, sådan nye lineføring, okay, jeg har kørt. Og den er blevet, ja, den er blevet meget hurtigere, så. Nå, altså hurtigere at smække i? Ja, det lukker hurtigere. Den, ja, reagerer hurtigere. Det gør jeg godt. Den sætter den præcis der, hvor. Altså. Ja, hvor du, ja, tænker, nu vil jeg gerne. Der vil jeg gerne have den, og så den lukker, når at lukke. Ja. Meget tættere sammen i kødet på fisken, ja, i virkeligheden. End den overhovedet når at gøre noget som helst, og lave en eller anden form for modarbejde lassoen. Mm. Men ja, ja, så det var ret sjovt. Sweet. Så, ja. Okay. Bye.